Hej alle sammen. Jeg vil bare fortælle jer, at jeg opretter et Google Hangout Live ting, hvor I kan stille mig spørgsmål. Klokken 7 starter jeg det. Og så ved jeg ikke, hvor lang tid det tager. Jeg har ikke prøvet det her før, og nu ved jeg, hvordan man opretter det, og jeg gør det klokken 7. Og så kan jeg skrive et link, som vi kan gå ind på, og så kan I gå ind og følge mig live klokken 7. Så jeg håber, I vil følge med og stille mig nogle spørgsmål og sådan noget. Så ja, vi ses. Hej.